Okay, hej, det er 1 ud af 5, hvor jeg tegner. Altså min nakrød, der er i gang med den her tegning. Ja. Og jeg synes egentlig, det er noget ok langt. Men det er fordi, der er ret mange planter på, så jeg ved ikke lige, hvilken farve man skal bruge. Men ja, jeg skal egentlig bare begynde. Okay, nu har jeg sådan en hel masse grønne farver her sammen. Og jeg har mange flere, men jeg tror ikke, alle er ved at bruge. Så ja, jeg vil lige farve resten af de grønne blade færdige, så det gør jeg lige. Okay, godt nu har jeg fået tegnet alle de der grønne ting. Eller hvad det hedder nu. Nå, lige meget. I ved, hvad jeg mener. Dem har jeg fået tegnet færdigt. Og så nu der vil jeg lave de her 2 blomster her. This and this, this and this. Ja, så den vil jeg lige hurtigt lave. Og der tænker jeg, at jeg skal bruge farven peach. Så skal jeg bruge farven purple cherry pink, tror jeg noget. Og der skal jeg bruge farven blush. Så det er de farver, jeg skal bruge til de 2 blomster. Så dem vil jeg lige hurtigt tegne. Okay, godt, dem har jeg fået tegnet færdigt nu, de her 2 blomster. Ja. Så nu vil jeg egentlig gå videre til det sådan trænet der. Den træn der. Den træn der er den der går videre til nu. Så det. Der viser jeg lige, hvad for en farve jeg kommer til at bruge til den. Det bliver altså den her brun her, jeg bruger den. Det er 102 Raw Rumba, tror jeg den hedder. I don't know. Og den farve lige det 3 der med. Goodie, nu har jeg tegnet det. Og det ser sådan der ud. Så min tegning er sådan her ud. Jeg synes faktisk selv, det er virkelig flot. Så ja. Men nu der vil jeg egentlig lige tegne dyrene her færdigt. Så det gør jeg lige. Med en gul til den der. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Ja. Men jeg tror, den er gul. Så nu tegner vi den i hvert fald gul. Ja. Og så bruger vi de her 2 her til sneglen. Så ja, den tegner jeg lige hurtigt. Okay, godt nu har jeg fået tegnet dyrene. Nu går vi videre til hængekøjen her. Den der, de sidder i. Og så den der snor der ovenover. Så ja, det gør jeg lige. Altså jeg mener, det tegner jeg lige. Og jeg skal lige bestemme, at vi blander en hel masse nuancer pink sammen. Så lad os tegne. Og nu ser min tegning er sådan her. Og så vender vi med resten til dag 2.